Velkommen til KTV! Og i dag skal vi have Handy Games! I dag, der skal vi lige spille lidt Handy Games, men vi er sådan lidt i underskud med våben inde i midten, kan I se. Hvis I lige kan se bolden, der også ligger herinde. Ja, det tror jeg ikke, I kan. Men alligevel, 3, 2, 1, go! Begynd med det! Jeg tror, vi har et her. Og vinderen af Handy Games er Axel! Og det var vist alt, hvad vi havde her fra Handy Games. Nej, fra QTV's Handy Games. Og her får I lige en lille sjov afslutning med ham her, den handicappede Axel, som vandt. Men bye bye, vi ses.